har vi en startrækkefølge til klasse 15A, President George. Start nummer 1, det er Pia Lykke Espersen på Jydegaards Meister. Start nummer 2, Line Monrad Brandt Jensen på Jamaica Hill. Start nummer 3, Karina Madsen på Winnetou. Start nummer 4, Jane Katholm på Eye of the Wind, Birkedommergård. Start nummer 5, Mie Gesten på Kokkedals Hero. Start nummer 6, Karina Hendriksen på Landås As. Start nummer 7, Udgård. Start nummer 8, Anna Glenstrup Ingemann på Cantona med en starttid 13.46. Og start nummer 9, Vita Mølgaard på Dicardo med en starttid 13.54. Og vi har følgende startrækkefølge til klasse 11A, LA 2A for hest, som er sponsoreret af Hanne Biler og Himmerland Biler. Start nummer 1, Majbrit Lausen på Ratio Olympics med en starttid 12.50. Start nummer 2, Ulla Marie Schmidt på Mathilde Søtrupgård med en starttid 12.57. Start nummer 3, Rebecca Søge Pedersen på Helse med en starttid 13.05. Start nummer 4, Vibeke Overgaard Kelsen på Joyce Assisis med en starttid 13.12. Start nummer 5, Katrine Rosa Bjørklund på Dagen med en starttid 13.20. Start nummer 6, Mette Stig Hansen på Samuel med en starttid 13.27. Start nummer 7, Lena Øjersen på Poshnos Gallardo med en starttid 13.35. Start nummer 8 ryger ned og starter som start nummer 15. Start nummer 9, Stine Falk Nielsen på Skovlunds Diablo med en starttid 13.50. Start nummer 10, Rikke Christensen på Martinelli med en starttid 13.57. Start nummer 11, Laura Lemvig på Bastian Borg Santos med en starttid 14.05. Start nummer 12, Hanne H. Steffensen på Søholm Snowball med en starttid 14.12. Og så er der pause. Start nummer 13, Merete Max Müller på Maxis Lenoir med en starttid 14.30. Start nummer 14, Thea Francisca Christensen på Damgaards Martinet med en starttid 14.37. Og som start nummer 15 får vi så Trine Henriksen på Alkerimik med en starttid 14.45. Start nummer 16, Grete Næsby på Hera med en starttid 14.52. Start nummer 17, Christina Hjort på Fiskeavlons Frontier med en starttid 15.00. Start nummer 18, Lisa Lambertsen på Lubel L med starttid 15.07. Start nummer 19, Rebecca Søge Pedersen på Højser med en starttid 15.15. Start nummer 20, Donny Molin Nielsen på Svanegårdens Lamborghini med en starttid 15.22. Start nummer 21, Udgård. Start nummer 22, Erik Knudsen på Luxor med en starttid 15.37. Og start nummer 23, Carstensen